du er faktisk så populær, ikke? At journalister de, godt kan tro, at det er dig, der rent faktisk styrer landet på det her. Danmark sakker bagud i forhold til de EU-lande, vi normalt sammenligner os med, og det skal der gøres noget ved, fortæller statsminister Johanne Schmidt-Nielsen til Jyllandsposten. Overraskende nok, at Johanne Schmidt-Nielsen, landets statsminister, fortalte det til Jyllandsposten, ikke? Ja, det var fint der. Det var kort jo. Men, ja, det var det. Men får ellers pengene altså sådan voldsomt mange tusind gange tilbage hos de der bookmaker, hvis jeg bliver statsminister. Det klinger meget, er det ikke statsminister Johanne Schmidt-Nielsen? Ja, jeg synes, det lyder værdigt. Ja. Jeg ved ikke, om det er land, jeg tog at bo i. Det vil være så dejligt. Jamen, jeg har en bil, så det vil være lidt mærkeligt.